Jeg hedder Simon Hertz, og virksomheden hedder Sunrise. Sunrise er jo noget, man kan regne med, ligesom med en solopgang. Solen står op hver dag med ny energi, og det er derfor, vi hedder Sunrise. Virksomheden ligger i Hillerødgade på Frederiksberg og er blevet etableret i 1995. Sunrise beskæftiger sig med at rådgive virksomheder i at bruge deres markedsføringskroner mest hensigtsmæssigt. Det vil sige, at vi kan bygge nogle stærke markedspositioner, bygge noget præference op og skabe nogle synlige resultater for dem, vi arbejder sammen med. Det, der gør os til noget særligt på Frederiksberg, er, at der ikke er så mange som os herude. Typisk er de virksomheder, der laver det samme som os, de har en tendens til at søge ind til byen. Og der kan de så slås om de dyre kvadratmeter og de dyre parkeringspladser. Vi synes, det er rigtig fint at være herude, og vi får rigtig meget ros for det, også i forhold til vores kunder. Der er god infrastruktur, man kan parkere, og det er anderledes miljø. Og det er et anderledes miljø, det er faktisk noget af det, der passer rigtig godt til Sunrise. Det betyder selvfølgelig rigtig meget for os at blive indstillet til virksomhedsprisen, fordi at man bliver stolt, både som at være leder herude, men selvfølgelig betyder det også rigtig meget for alle medarbejderne. Jeg er sikker på, at det også betyder noget for kunderne. På en eller anden måde bliver man jo bekræftet i det, vi går og laver og tror på, altså er det rigtige. Så vi er selvfølgelig stolte. På en eller anden måde forpligter det os, og det kan jo være meget sundt.